Hej, jeg hedder Ole Vestergaard og kommer fra Alfa Akustik. Har lokalet dårlig akustik, så er det fordi, det har lang efterklangstid. En lang efterklangstid gør, at rummet synger med, som I kan høre her. Hvis efterklangstiden er kort, er det tydeligt, hvad der bliver sagt, og støjen dæmpes hurtigt.